normalt herovre. Jo, du lytter til Fronttriv. Mit navn er Chris, og med mig i studiet har jeg, som altid, Niklas og Philip. Tak fordi I lyttede med. Hvis I gør det på YouTube, så tryk lige like og subscribe. Og hvis man gør det på Spotify, de 5 stjerner i stedet for. Det kunne være virkelig lækkert. Vi står her i dag den 25. maj, mandag. Der har været stor Premier League-runde i går, som vi lige skal vende. Alle de store ligaer, de er slut. Vi har næsten kun en Champions League-finale tilbage og kigge frem til, udover selvfølgelig et VM. Europa League er også slut, så vi skal snakke lidt i dag. Der kommer til at være nogle priser. Vi skal uddele årets spillere, årets unge spillere, årets signing, årets manager, årets overraskelse og årets skuffelse i Premier League blandt andet. Og så skal vi selvfølgelig kigge lidt frem mod VM, hvor der er nogle trupper, der er blevet udtaget. Og så har Nick lige kukket ind, hvem er jeg, over en quiz. Ja. Så ja, det er egentlig det, vi skal lave i dag. Velkommen til jer, drenge. Vi har jo ikke set hinanden i weekenden. Nej. Vi har været hver for sig. God weekend. Ja, vi har været hver for sig. Jeg er blevet herovre i Odense på Fyn, og har hygget stille og roligt. Vi har jo en masse eksamen og lidt hejs, vi skal have lavet herovre, så jeg blev lige herovre i den her weekend. Jeg tænker også, det bliver en lang uge herovre. Vi skal aflevere nogle eksamener i næste uge. Og så er det jo også ved at være det for Odense i den her sæson. Så hedder den lidt København, lidt Roskilde til sommer og lidt, og så vender vi jo nok tilbage. Det bliver vi nok nødt, hvis vi er klar i eksamenerne. Det er vi nok nødt til. Vender vi jo nok tilbage efter sommerferien, men sidste stint her, hvis vi lige kan overleve, og det er også ved at blive sommer og godt vejr. Jeg ved ikke, om man kan se det ude bag mig. Solen skinner stadig lidt. Det er også meget dedikeret, at vi står herinde, når solen skinner på den her måde, ikke? Og vi står her og skal stå og snakke fodbold. Men det viser jo bare vores passion og vores dedikation og vores det hele og inflation. Ikke? Altså, vi er meget glade for det hele. Så ja, jeg vil også tilkendegive, at nu har man også midt på noget Premier League og ser frem til, at der skal ske noget nyt. Så VM forhåbentlig kommer ind og giver en ny gejst til fodboldspillet. Ja, og vi kan jo sige, at det er sæsonafslutning i dag, men der kommer nogle afsnit. Vi ved ikke, hvor mange, men der kommer lidt afsnit her over sommeren, hvor der blandt andet skal snakkes lidt VM, og måske også lidt sæsonoptag, når vi når dertil. Men ellers så er det den her sæson, der slutter i dag. Så går vi også mentalt på break. Ja, og så skal vi fokusere på lidt eksamener, ikke? Så må vi se, om vi... Så kommer der et par Tour de France-afsnit i... Ja. Ja. Jamen, skal vi så ikke bare gå i gang med at snakke lidt Premier League for sidste gang i den sæson, drenge? Fordi at vi skal selvfølgelig lige vinde mestrene fra Arsenal. Der løfter trofæet på Selhurst Park for første gang i 22 år, at Arsenal vinder Premier League. Altså, nu har vi snakket meget om de sidste par gange, at har det været heldigt, alt det her. Jeg vil bare sige, flot af Mikel Arteta og Arsenal. Ja, det er det. Du elsker Arsenal. Jamen, jeg er meget på Arsenal. Jeg er faktisk blevet lidt en fan. Nej, jeg er. Nej, du er. Jeg vil sige, jo, det er da... På en måde er det forfriskende nok at få en ny vinder i Premier League. Det har været Liverpool City så længe nu, at det er dejligt, der kommer noget andet, og også, kan man sige, måske bare for bæredygtigheden i selve ligaen, at man får en anden vinder, end det man plejer at sidde og se på. Så på den front, så synes jeg det i hvert fald, det kan være måske en forhåbning om os nu. Vi kommer også senere ind på for eksempel en træner, der stopper i Manchester City, at det kan måske være en ære, vi går ind i nu, som kunne være et lidt mere åbent Premier League, måske et Premier League, der er lidt mere uforudsigeligt, hvilket kunne være en rigtig god ting for entertainment valuen, at man er lidt sådan, lidt ligesom CA, man er lidt uvidst om, hvem kommer til at være. Altså det må godt være, at man har nogle spillere, man kan gå ud fra, og nogle trænere, men man er stadig sådan lidt, hvem spillemæssigt kommer til at klare sig godt. Altså der var ikke nogen, der forudså for eksempel Liverpools horrible sæson. Så derfor så tror jeg, at det er fedt, at Arsenal de vinder på den bekostning. Ikke? Vi kan så selvfølgelig snakke omkring, hvor placerer vi dem i Premier League-vindere nogensinde, og man kan altid have den holdning til dem, men som man siger, dem der lærer sidst, lærer bedst, og de er jo i den situation nu, de har vundet Premier League, og kan selvfølgelig også vinde Champions League også, altså de er i finalen, og det vil altså, nu synes jeg selv ikke, at det her Arsenal-hold er noget af det bedste, der har været, i hvert fald i Arsenal, i Arsenals historie heller, men hvis de går hen og vinder det dobbelt, altså så er det jo nok det bedste Arsenal-hold nogensinde, ikke? Så det vil være et kæmpe statement, hvis det skete, fordi at det er ikke ligefrem, fordi jeg har
de her Arsenal-spillere på det her hold så højt oppe. Det er ikke fordi, jeg holder dem i sådan en virkelig høj regard. Jeg har nogle af dem, der spiller kontinuerligt, som jeg synes er gode. Altså Rice er god. Gabriel Saliba, det er et virkelig godt fundament, de har, men alligevel, altså hvis det her hold går hen og vinder det dobbelt og skriver historie, det vil være sindssygt, fordi der er mange rigtig gode fodboldhold igennem historien, der ikke har vundet de 2 titler samtidig. Så derfor så vil jeg da kun respektere det. De vil sætte sig op med sådan noget City treble og United double og United treble, så tillykke til Arsenal, og de fik lov til at løfte på Selhurst Park, som også var meget, meget fedt at se. De var meget glade, så ja, nu må vi se, om de kan klare sig til Champions League-finalen også. Nu kan man sige, altså, vi har snakket med Arsenal i forhold til det her med, at det har været på standarder, det har ikke været det kønneste fodbold, men man ender trods alt stadig ved at vinde Premier League med 7 point. Det er vel fortjent, at det bedste hold, der gør det. Ja, bedste hold over 38 kampe, det kan man ikke løbe fra. Vi stod her i starten af sæsonen, hvor vi tænkte, okay, de fleste tænkte nok i hvert fald, at Liverpool løber afsted med det. Så gik det ned ad bakke for Liverpool, og Arsenal krøb lige så langsomt afsted, og City så dårligt ud, og så tror jeg egentlig, de fleste var sådan, nå, så løbet kørt, og så lukkede de jo City lidt ind igen i varmen, selvom det egentlig lå til dem. Og så her til sidst har de så gjort det stille og roligt færdigt. Ikke på kønneste manér, men jeg tænker også, at på baggrund af de sidste par sæsoner, hvor man har snublet lidt, og sådan noget, så tror jeg også bare, at Teta har sagt, altså fuck det hele, undskyld mit sprog, men altså vi skal bare vinde. Om det er på hjørnespark, om det er med hovedet, om det er med røven, om det er med knæet. Vi skal bare bolde ind over stregen, og så skal vi lukke af og vinde nogle kampe. Ja. Så jeg tror egentlig, sæsonen er gået, som de selv har forudset den også. Altså jeg tror godt selv, de ved, at også med de spillere, de har, vi har også kigget på angrebet. Altså jeg tror, jeg så tidligere en stat med, at da Liverpool vandt den her vanvittige sæson, da Trent og Van Dijk og Robertson, der tror jeg, de havde 39 GA til sammen, forsvarsspillerne. Og alle angrebsspillere fra Arsenal, jeg tror, Gyökeres, Martinelli, Saka, Trossard og sådan noget, har 38 GA. Så sådan, jeg tror godt, han har kigget på spillermaterialet, og sådan, hvis de skal vinde en Premier League, så er det ikke fordi, at de skal spille sprudlende fodbold, og de skal tiki-taka og sådan noget, fordi det må man også bare sige, det har de ikke mandskabet til. Altså man har måske håbet lidt på, at når Esse kom ind i den her sæson, en Martin Ødegaard, som ikke har haft den bedste sæson og sådan noget, så måske er de fodboldspillere, men i hvert fald som neutral fan, synes jeg er federe at se for Arsenal, fordi de kan lidt og skabe lidt. Men han har sagt, han går efter et stærkt fundament, ikke? Og en stærk bagkæde, som har vundet dem ligaen og fortjent, ja. Det er der ikke så meget at komme efter. Nu er City også, den sidste kamp tog de så ikke seriøst, kunne man mærke. Altså der stoppede de midt i kampen og klappede hele tiden og sådan noget der. Men super fortjent Arsenal og frisk pust måske. Ja, og i hvert fald fedt for Premier League, bare sådan at se, man kan gøre noget. Altså man kan gøre noget mod de store mastodonter. Fordi man har tit haft den der med Pep og sådan noget. Hvad kan man gøre? Men man kan måske spille en alternativ, måske lidt mere defensiv måde. Måske er der andre måder, man kan vinde ligaen på. Og jeg tror, i hvert fald de fans, der turnede op for Emirates her i tirsdags, da City smed den, de er ret bedøvende med, hvordan de vandt den efterhånden. Jeg tror også, at vi snakker også i starten om, at de her sådan spillere, de har fundet døren, også vil gøre, at man kunne se dem gå hen og vinde Premier League, fordi at det har været lidt en ting med Arsenal, at man ikke rigtig kunne se deres mentalitet række til at holde over hele sæsonen, og jeg tror bare, at de her tilføjelser virkelig har betydet meget for dem. Også bare en Nørgaard, der kommer ind, og så en Esse. Altså de her små drys på den her gode trup, har bare fået dem til at være mere modne. De har måske været lidt usikre på dem selv, og hvad kan vi egentlig, og hvordan er vi ledes. Og en Rice, der også blev hentet for 3 år siden. Altså det har virkelig været sådan nogle virkelig gode personer, har fået ind i omklædningsrummet, som måske ikke bliver påvirket på samme måde, som jeg tror, at Mustafi og Sokratis og Özil, de sad så FTV hver weekend, efter de har tabt en kamp. Jeg tror måske, de er lidt mere i zonen, og de kan godt være, at de ser ting på sociale medier og så videre, fordi man ser jo selvfølgelig Esse poste der med ham der Bottle og Saka, der lægger ting ud og sådan noget. Så de er jo en del af det. De er jo stadig unge mennesker, men jeg tror bare, at de er bedre til at abstrahere det, end hvad tidligere Arsenal-spillere har kunne gøre. Så derfor så tror jeg, at man skal sætte det her på, at det her måske har været den modenheden, der har trukket mig over den her linje, fordi jeg tror, kvaliteten har næsten altid været der, men ja, selvfølgelig, de eksekverer selvfølgelig også på, at de har haft den held, man skal bruge til at vinde et Premier League, som vi også nævnte, 0 røde kort, 0 straffespark igennem 38 kampe. Det tror jeg aldrig er sket før. Det er ikke noget, jeg ved, det er bare noget, jeg hiver rød. Det er ikke sket før. Ja, det er præcis. Sådan noget der, det er jo sindssygt. Og selvfølgelig også, at de andre hold måske har spillet bare en lille bitte smule under par, men det kan man aldrig nogensinde sige, at nogen andres skyld end de andre 19 hold. Altså, det kan aldrig være Arsenals skyld.
Men det er måske bare en lille sky over det, der er sæsonen 25-26. Men kæmpe tillykke til Arsenal, og ja, jeg håber, det bliver mig en dag. Jeg håber, det bliver mig, der får lov til at vinde Premier. Altså, sidst jeg fik følelsen af at vinde Premier, der tror jeg seriøst, jeg var sådan uvidende omkring, hvad jeg selv vidste. Altså, jeg vidste ikke noget om livet dengang. Altså, jeg vidste ikke engang, hvordan man toastede en toast. Altså, så jeg var helt væk. Jeg vil gerne vinde noget, altså sådan, hvor jeg sådan ved, hvad en kodebog er. Altså, jeg vil gerne sådan, kunne mærke det, ikke? Følelsen af det. Og der er mange af de her Arsenal-fans, der ikke har oplevet noget i deres liv. Så derfor under jeg på en måde dem at få den her. Og så er det selvfølgelig 21 is coming next year, så er vi tilbage, ikke? Arsenal United rivalry, we are back! Crazy ordet kodebog ud på det. Men det er fordi, jeg ved, at Mogens Skovsgaard, han lytter med. Så Wow. sandt. Okay. Dem, man måske havde håbet på, havde givet Arsenal lidt mere kampstregen, det var Manchester City, som må tage sig til takke med en anden plads i Pep Guardiolas sidste sæson. Vinder 2 trofæer, Carabao og FA Cup, men som du også siger, Fed, man slutter dårligt af, taber 2-1 hjemme mod Aston Villa, der vinder Europa League blandt andet. Dem kan vi lige snakke lidt senere om. Lad os lige tage den største overskrift for den kamp først, som selvfølgelig er, at Pep Guardiola stopper i City. Enzo Maresca, der tager over fra sommer. Nej, jeg lader den der. Bare lige hans, i forhold til sådan, hvad tænker vi det? Altså, gammel Chelsea-træner tager over, og Pep. Starter lige med Pep, Ja. gammel Chelsea-træner. Den var der mange af efterhånden. Men, Den kommer. Hiddink. hvad hedder det? Altså, man kan ikke andet end at tage hatten af. For mig, den bedste træner nogensinde, har defineret Premier League siden, jeg skulle til at sige, jeg fik øjne i hovedet. I hvert fald siden jeg lærte selv at tænde TV'et. Altså, han har gjort med det her City-hold, den her dominans, jeg tror også, det er det, vi nogle gange glemmer nu, når vi ser Arsenal vinde og sådan noget der. Det er jo ikke normalt, at Premier League, det er bare et hold, der vinder alle år i streg, så vinder de 4 år i streg, taber det lige 1, fordi Liverpool laver psykopat. Ja, United havde også en, men der var jeg der ikke. Altså, det må jeg bare sige, der så jeg ikke bold. Så på den måde City har spillet på, domineret hvert år, om det så har været 100 point Centurions, om det så har været The Triple. Han har bare haft så mange vanvittige sæsoner efterhånden, og spillet så god fodbold, og spillet med uden nier, og så har han fået Haaland ind, så har han fået Aguero, så spiller han pludselig en hel sæson med falsk nier. Han opfinder bare nye ting hvert år, og jeg kan godt forstå, at vi troede lidt, vi sagde så virkelig ærgerligt sidste mandag, at vi tænkte måske, at han ville tage en sæson til, og så om tirsdagen... Og så kom det ud et par timer senere. Ja, så fandt han ud af, at det har han ikke lyst til alligevel. Lad os se, hvad han går ind i nu. Jeg tror, den her mand er så indbegrebet af fodbold. Altså, det er ikke det sidste, vi har set af Pep Guardiola. Det tror jeg simpelthen ikke på. Men fortjent pause efter en vanvittig dominans, han har sat på verdens bedste liga. Og tusind tak for den underholdning, du har givet os, Pep, hvis du lytter med. Sådan her med. Og så glæder jeg mig også til at se et City-hold uden Pep Guardiola. Altså en Enzo Maresca, som er hans tidligere undersat, ikke? Det er der mange af efterhånden. Den ene har lige vundet Premier League. Vi kan not replace ham. We cannot. Men hvis der er en, der skal replace ham, så er det nok Enzo Maresca. Den har også ligget i... En, der ligner ham i hvert fald. Samme frisør. Ja, den har ligget i bogen siden januar, ikke? Hvor han næsten sagde det selv, at han stopper i Chelsea, fordi han får City-job til sommer. Og fair nok, det er et lækkert job at få, det må man give ham. Det er noget af et pod, ikke? At kunne få en træner til at expose, at han skal skifte i det preskonference. Men altså, ekstremt lækker job at få at vide, der ligger og venter på dig. Et City-hold, som vi har snakket om før, der slået sæsonen af på 2 trofæer, har en masse nye unge spillere og signings og sådan noget, så det er ikke fordi, jeg tænker næste år, at det er sådan en, David Moyes, der går ind i United og skal opfinde den helt store igen. Jeg tænker, at de kommer til at lege med om de helt store titler igen med den trup og den træner, de har fået. Jamen, jeg er også... vi var jo... Altså, jeg troede i hvert fald, han ville fortsætte, fordi han slutter af med to andenpladser, ikke? Eller tredje plads. Jeg ved ikke, hvad det blev sidste år igen, men... Uanset hvad, så skifter han på... Eller han stopper på en slutning af, at han ikke har vundet Premier League, og det undrer mig lidt, at han vil være der, men han har som sagt også været ude at sige, at det var bare en følelse, han havde i maven, og når man så endelig kan mærke den, så skal man selvfølgelig heller ikke tvinge sig selv til noget, man ikke har lyst til, men ja, de går lidt i et City og Guardiola, i hvert fald når jeg tænker på den, i hvert fald den moderne fodbold, så kan jeg ikke rigtig forestille mig uden ham, så det bliver spændende at se fra næste sæson med en ny træner, om de kan ende i en situation, lidt eller Liverpool, lidt eller United, når man mister en træner, der har været der længe, om der sker et eller andet, sådan ikke drastisk, men at det kan måske begynde
at man skal vende sig til en ny form for Manchester City, om de spiller en anden form for fodbold. Altså, jeg kan jo kun tænke på City som et possession-based fodboldhold, der bare kører modstanderne over, ikke, og skaber 100 chancer på en kamp. Så på den front, så kan jeg kun se frem til det. Men hvad siger du? Du siger Pep. Altså, er det fordi, du synes, han er den bedste træner nogensinde, eller er det bare i Premier League, at du synes, han er den bedste nogensinde? Fordi der er selvfølgelig en snak om det. Det er mere, hvor... Jeg synes, han er den bedste nogensinde. Ja, men hvad med i Prem? Altså, nogensinde kan jeg godt høre dig. I Prem er svært på grund af Sir Alex, ikke? Men altså, jeg synes igen, det er jo ligesom den her evige diskussion, man har som fodboldfan, det her med, at er 9 bedre end sådan. Der er forskellige ærer af fodbold, og så i den her ære, jeg har set Premier League er den bedste, og så all time er den bedste. Jeg synes, det er svært at vurdere. Jeg tror, i Premier League er det Sir Alex. Men jeg vil stadig bare vurdere på all time. Der synes jeg bare, han skal have den. Og så synes jeg også lige, man skal huske at nævne 2 af hans loyale kompagnoner, Stones og Bernardicci, som takker af med ham. Bernardo Silva, som har været... Altså, da han blev hentet i Monaco dengang, så var det ikke en af dem, hvor man tænkte, wow, de næste 10 år kommer han til at dominere for City. Men han er skiftet fra højre ving til center midt, til han spillede venstre bakke et par gange, offensiv midt. Har bare været loyal, og man kunne stole på ham til alle kampe, store kampe, turnede han op. Jeg kan huske, det var sådan på Bernabeu i Champions League. Han er der i kampen mod Villa, hvor de skal vinde på sidste dagen. Han har bare været så loyal, og John Stones, der har været skadespladet, men har været en af... Men skadespladet også. Altså, det... Ja, meget skadespladet, men har også haft sæsoner... Jeg tror ikke, han har spillet en sæson med mere end 25 kampe, eller altså det... Og der er en sæson, hvor de vinder Champions League, hvor han er spillet def midt næsten, ikke? Og så, jo, altså, hvor han er den bedste i verden næsten. Jeg synes, han havde en rigtig god treble-sæson, men udover det, så synes jeg ikke, hans reign i City har været sådan... For mig ikke... Jo, det er selvfølgelig flot, og han har været en rigtig god stopper, men altså, jeg hæfter mig meget med den ene sæson der, ellers så synes jeg virkelig, at, altså, at kun at spille 20 kampe per sæson i Premier League, det føler jeg ikke er nok. Og der måske på den front har han været lidt uheldig, men der er Bernardo Silva, kæmpe gado, kæmpe hylde, som du også nævner, så mange positioner, kan spille det hele, han er så klog en fodboldspiller, han kan gardere sig alle, altså han kan sikkert også være assistenttræner i en kamp, altså han kan gøre det hele, og Guardiola har også brugt ham allermest i sin tid, i sin 10 år som City-manager, så derfor var det selvfølgelig også meget følelsesladet, da han gik af banen. Man kunne se, at de begge to var meget ret af det, så ja, en stor ære, der slutter, som du også nævner med, at der er 2 af de store personligheder, der også stopper sammen med Guardiola. Så det bliver spændende at se, hvem der tager, ligesom, der griber forken fra nu af, og ser, om de kan prøve at genskabe et nyt Manchester City-hold, fordi at det bliver en ny tid, vi går imod. Det stinker lidt af noget Elliot Anderson efterhånden, ikke? Det var også ude tidligere i dag, at de allerede var ude at byde på ham og sådan noget, så det kunne godt være ham, der gik ind. Jeg ser ham lidt som sådan en Bernardo Silva, sådan en alt mulig mand på midtbanen, der kan spille offensivt, defensivt, og ligesom både god teknisk, men også har de her meter i sig. Men det var bare for, det kommer vi ind på i løbet af sommeren mere, men allerede nu tager jeg godt spå om, at det er en af dem, der kommer til at tage faklen videre. Hvis vi lige vender den om og kigger på Aston Villa, altså drenge, slutter nummer 4, vinder Europa League i midtugen, ganske komfortabelt. Altså Unai Emery, without a doubt, en af top 3 trænere i Premier League måske. Top 2, hvis Guardiola er med. Den kaldte du tidligere også. Ja, det ser jeg har nævnt det før. Men jeg har et spørgsmål med til jer, i forhold til, skal de ikke være, i stedet for Tottenham, en del af det her Notorious Big Six? Nej, det kan de ikke være. De har været deroppe i 3 sæsoner nu. Ja, men de var også i Championship for 6 sæsoner siden. Så du ved, altså, de er selvfølgelig en historisk klub, og det der præsteret den her sæson, altså, wow. 1 mål i de første 5 kampe, man tænker, hvad rykker de ned? Altså, hvad sker der? Det er en skyggen af sig selv. Siden der er det bare bumlet ud af, ikke? Og det er ikke fordi, de sådan har fået nye signings, altså han er ikke blevet de er ikke overspenderet på noget, og har haft økonomiske problemer og sådan noget, så Unai Emery han har ikke skabt mirakler, men han har i hvert fald fået det maksimale ud, han kunne af de her spillere, og ja, som du siger, en Europa League. Jeg er meget med de her Europa League og Conference League nu, hvor der ikke længere kommer Champions League hold ned i dem, så er det selvfølgelig noget, jeg tænker over, men en Europa League-trofæ, det er for mig altså et rigtig stort trofæ, så intet er sagt, og det er endnu en det her med fansene, der endelig får lov til at se lidt glory, og Prince William var også ude at se kampen, men han er stor Villa-fan, så derfor var lige på den front, altså mega fedt, at Villa går hen og vinder Europa League. Der er mange, der ligesom oplever de her ting så sjældent, især som fodboldfans kan man godt blive lidt sådan arrogant, især som Big Six-fan, at man er ked af, at ens hold ikke har vundet et par år. Der er også nogen, der aldrig har set deres hold vinde noget.
Så ender 4 også i Premier League, samtidig med, at de er gode i Europa. Det er ikke alle hold, der kan balancere de to ting. Så jeg synes helt klart, at Emery han skal have kæmpe gave, og han har for mig, altså nu har han været 4 år, altså for mig han har været den, ja, som jeg også har sagt tidligere, top 2 træner i Premier League i den tid. Også over Arteta for mig. Virkelig en træner, der bare ved, hvem han kan bruge, og hvem han ikke kan bruge. Der er en grund til, at Harvey Elliott ikke har fået en kamp endnu. Altså, han er med i truppen, han er med til at juble, han får en medalje, men han har også bare sat sit stance. Jeg kan ikke bruge ham til noget. Han er ikke min spiller. Og sådan er det bare. Han går ikke på kompromis med sin egen ligesom værdisætter, og hvordan han spiller fodbold. Så jeg havde lidt set, hvis nu vi ikke forlænger med Carrick, så havde jeg måske tænkt, at Unai Emery, han kunne blive meget interessant i min klub. Men det er selvfølgelig udelukket nu, når vi har Carrick at the helm. Og lad os lige tage den, fordi at Nick, dit elskede United, de slutter. Vores? Er det vel? Håber jeg. Jeg er ikke... Nå, okay, du tror ud af det. De slutter nemlig på en 3. plads. Slutter af med en 3-0 sejr også ude mod Brighton. En kamp, hvor der stod United på det hele, synes jeg. Med den store overskrift for den her kamp selvfølgelig. Bruno Fernandes, der slår sidste korten på Patrick Dorgu-kasse. Ja, og det var jo ikke en Brighton-hold, der kom ud. Sådan, du ved, det var dem, der skulle vinde jo. Altså, det var også på odds, der gav United sådan noget 4 gange igen. Så det var sådan, jeg var lidt forventet, at de måske ville slå os, fordi de havde så meget at spille om, og de kunne spille sig selv i Europa League, og vi har sikret os 3. pladsen, og det eneste, vi selvfølgelig har at kæmpe for, det er, at Bruno får det her sidst, men altså i det store hele, det er jo ikke det, der kan motivere nok til, at man det er i hvert fald at sige, motivationen burde være større fra Brightons side, end vores sidste milepæl. Så jeg blev så overrasket, da jeg også bare så kampen, fordi vi sad på alt, og vi spillede rigtig god fodbold, og vi spillede med Mino og Mount på midten, hvilket også er sådan lidt en svær en at spå om, fordi hvis vi er på bolden, så er det jo virkelig lækkert at have sådan nogle der, men et Brighton-mandskab, der er så god på bolden, og som kan spille bolden hurtigt rundt om dem, det var meget sådan lidt, nej, hvad betyder det? Kunne det endelig noget, du ved, vi har lidt problemer med Brighton. Det har vi haft igennem nogle sæsoner. De slog os også ud af FA-cupen i år. Så jeg tror, at med de briller, at United går hen og vinder den her kamp, så tror jeg, at det er for mig et glædeligt syn på, at mentaliteten i United nu er bare vinde. Vinde. Og det sagde Bruno også i den her hurdle inden kampen mod... nu kan jeg ikke huske, hvad det var, men det var sidste kamp på Old Trafford, hvor han fortalte, nu er det bare, det handler om at vinde. Altså, der er ikke noget længere der mod Forest. Det er underordnet, hvad det er, hvilken turnering. Nu handler det bare om at vinde, og den her mentalitet, der bare skal ind i holdet, og det har Carrick været med til at indføre, så ja, tillykke til Bruno, som slår assist-rekorden, og vinder også Player of the Season. Vinder Player of the Season, altså for mig fortjent også, så altså, lille ting, man kan tage med som United-fan, men selvfølgelig, det er jo ikke de store glorificerede ting alligevel, det er jo en individuel, kan man sige, præmie, som ikke rigtig gør noget for United, og Bruno siger også selv, at han vil 10 gange hellere vinde et stort trofæ, end han vil vinde de her priser, men det er måske også bare en cadeau for det, han har gjort den her sæson, og bare, hvordan han bare generelt har været i Premier League. Så jeg synes, det er fortjent, og så nu, i hvert fald nu kan jeg også sige, nu har han vundet den, nu skal han også bare logge ind. Nu handler det om at prøve at finde nogle trofæer hjem til United. Så ja, men 21 assist, det er ikke dårligt. Og har I set, det er jo Patrick Dorgu, der ender med at være målscoren til den her 21. assist, men har I set, at der er jo... Det ligner jo på nogle stillbilleder efterfølgende, at det er et selvmål af Bart van Byggen. Ja, men den er blevet confirmed her for 2 timer siden. Den er blevet confirmed? Ja, han får assisten, Bruno Fernandes. Så der er ikke den har været... Der er ikke noget at komme efter. De har været ude, ja, fordi der er noget med, at ja, det er tæt på at være et selvmål eller sådan noget, men uanset hvad, de har sagt, at assisten fjerner de ikke. Så han har rekorden. Og også hans første assist var først efter 8 kampe. Altså det er altså også imponerende, hvor hurtigt at han kan akkumulere de her assist. Altså Özil, som havde, i december, den der 15-16 sæson, der havde han jo 15 assist efter, det var i december. Altså, det var jo også hurtigt, ikke? Så han har virkelig kommet sent i gang, men har bare fået skruet kreatørhatten på. Og det er også ham, de leder efter, når vi skal prøve at skabe noget. Altså, spillerne leder efter Bruno. De ved, at han slår den rigtige aflevering. Jeg tænker, at vi kommer ind på Bruno senere også. Det er bare for... Alright. Jamen, så lad os rykke videre, fordi vi fik sagt farvel til Pep Guardiola. Må jeg også bare sige, at nu glemmer vi selvfølgelig også lige at snakke omkring United. Altså, ender top 3. Kæmpe sæson for United. Altså kæmpe bare, at de er der tilbage nu. Champions League, det er for mig sådan lidt en feberdrøm, fordi det giver ikke nogen mening, at vi er der, fordi vi har været så dårlige så længe, men fedt, altså 10 point over Liverpool, altså vi har cementeret det her, altså det er ikke bare lige noget, vi har snedet os ind i, så
virkelig fortjent, at vi får den, og håber virkelig, at det kan give et eller andet boost, og at det også kan måske hive nogle spillere til hen over sommeren. Jeg ved ikke, om man kan finde på at komme, men altså, jeg håber bare, at det gør, at vi går i en positiv retning, og jeg ser lidt sammenlignelighed med den måde, Arsenal begynder at blive god igen, hvor man får Champions League, og ikke fordi jeg skal begynde at tænke sådan, men jeg kan fornemme et eller andet med United, og det ved jeg ikke, hvad det er, men jeg håber bare, at vi ikke lader sommerferien ændre noget. Vi håber bare, at vi tager den videre ind i næste sæson. Det var bare det, jeg vil sige. Det er dejligt. Så går der 7 år, før I vinder noget. Så lidt ligesom Arsenal. Ja, eller sådan. Vi håber, at processen går lidt stærkere. Som sagt, vi fik sagt farvel til Pep Guardiola, Bernardo Silva, en masse store personligheder. Seamus Coleman blandt andet også, sidste weekend. Men nogen, der også skulle sige farvel til, det var på Anfield, hvor at man fik sagt farvel til Mohamed Salah. Sikke en sommer, jeg får mig. Altså, alle er væk. Andy Robertson. Nej, jeg viser mig ham der. Ikke Andy. Jamen, bliver han ikke over her? Er det ikke noget med, han bare tager til Tottenham? Han til London. Men farvel til Liverpool, ikke? Farvel til Liverpool. Det er også mærkeligt. Hvorfor tager han ikke til Skotland? Altså, hvad skal han lave? Jeg var på Hull City, hans gamle klub. Ja, det er noget der. Men det kan også være, han når ændrer det. Nu er de oppe i... Ja, det kan være. Måske han penge, han er ude efter. Men dreng, det er altså en kæmpe spiller, der slutter i Liverpool. Altså, Mohamed Salah? All-time greatest. Hvad er han er han i din top 5 all-time Premier League-spillere? Nej. Men det er tæt på. Jamen, han er nok top 10, men om han er top 5, det er han nok ikke, eller i hvert fald ikke for mig. Men han er godt nok, brutalt. Virkelig mange dåser, han har lavet for Liverpool, og virkelig også nok den bedste Liverpool-spiller i det moderne æra. Jeg tror endda også, han er bedre end Gerrard i Premier Leagues sammenhæng. Måske er han ikke den bedste Premier League-spiller, eller Liverpool-spiller nogensinde. Det er en helt anden snak, men for mig helt klart ham, der har defineret Liverpool for mig de sidste 10 år, så selvfølgelig emotionelt lidt en kedelig måde, det slutter af på med, han lægger Instagram-statements ud, og har Arne Slot ikke engang ned og rejse op og klappe, når han går og, ind på banen og sådan noget. Der er alle mulige ting, som man kan hæfte sig med, og han har også lidt exposed sig selv den her sæson. Altså, der er mange, det er sådan lidt, altså, der er mange, altså, fodboldspil handler om mål, og handler om at være effektiv, og det har han virkelig, virkelig været rigtig god til i mange sæsoner, men han har også lidt exposed. Hans fodboldegenskaber er ikke de der top spillere. Altså, du ser ham ikke lave de ting, for eksempel som en Kvaratskhelia vil lave, eller en Mbappé, eller en Lamine Yamal, som andre kanter. Men han er bare så effektiv, og det er derfor, han skal have sin cadeau, og det er derfor, han kan snige sig ind i en top 10 eller top 5 Premier League-spiller nogensinde. Han er den mest scorende Liverpool-spiller nogensinde også, i Premier League. Så på den front, og den tredje mest scorende nogensinde i Premier League også. Så på den front, så virkelig kæmpe spiller, der får lavet Premier League. Og der er flere navne, der begynder, altså De Bruyne også, han er forsvundet, Salah, nu mister vi også Bernardo Silva. Der er mange af de her gamle kendinger, der begynder at stoppe, så det er en ny ære, vi er på vej ind i Premier League. Og Liverpool, der slutter på en samlet 5. plads for Champions League-bold næste sæson også. Arne Slot fortsætter. Jeg tænker ikke, der er så mange flere, der er nok ikke så mange flere ting at sige til dem, så jeg tænker bare, at vi rykker videre. Men også bare dårligt. Ja. Det er en dårlig Champions League-plads, jeg nogensinde har set i mit liv. De har ikke fået så mange point, i hvert fald 60 eller sådan noget, 59 point. Virkelig ringe. Altså bare, for mig, ufortjent, de får Champions League. Jeg synes ikke, de har været gode nok til noget som helst. Og de i en sæson, hvor man kan få altså, det kan man også komme på noget, nu ved jeg ikke, hvad jo, det nævner lige med. Men der har virkelig været mange muligheder for de store hold for at få et eller andet ud af den her sæson, og Liverpool, de har virkelig, altså, de har spillet under par. Det har de godt nok. Så lad os tage til Sunderland, hvor at man ender med at vinde 2-1, sikrer sig Europa League, altså fuldstændig vanvittigt af Michel Lepré i Sunderland, sikrer Europa League og europæisk til Sunderland. Hvis vi lige tager dem først, så kan vi tage Chelsea bagefter. Ja, kæmpe sæson. De startede jo fyr og flamme, og alle var helt i chok over det her Sunderland-hold, der bare brædede derud af, og jeg kan huske, de tager den der 2-2 mod Arsenal, og de var bare, altså, der var ikke nogen, der kunne spille mod dem. Altså, de var så fysiske, de var så godt skruet sammen. En blanding af de her nye signings, nogle af de her for Championship, som bare grindede, de her Trey Hume, en ny keeper, Rolf, som bare stod som Batman ind på målet, han tog alt. Det var fuldstændig vanvittigt. Virkelig fede bekendtskaber. Ja, og så døde den lidt hen, ikke? Eller sådan, de faldt lidt ned i kadang. Ja, de blev lidt sådan, måske, altså for dem stadig bare overleve i Premier League, er egentlig, altså det var helt klart deres målsætning. Ja. Så der dør den lidt hen, og de falder lidt ned. Men så her til sidst, så når de andre hold ikke rigtig har taget fat, når det skal afgøres, så har de stille og roligt krybet sig op, og så her til sidst, på sidste dagen, så handlede det lidt om nogle andre resultater. Selvfølgelig skulle de selv ud og slå Chelsea, men der var noget Brighton, der var noget Brentford og nogle andre ting.
Men det hele gik ligesom op i en højere enhed, og de går simpelthen for championship til Europa League. Men som sagt, nu tror jeg også, vi kommer til at snakke om det. Ja. Men vanvittigt flot sæson. Flot af dem. Rigtig flot af dem. Og også så fedt. skal vi snakke om noget meget, meget mere spændende. Jeg vil bare lige sige hurtigt, i forhold til den periode, man havde, det var også en periode, hvor at man havde en masse spillere afsted til AFCON, og Granit Xhaka var blevet noget skadet. Altså Granit Xhaka i forhold til det her, altså en af de mest vigtigste spillere på any team i Premier League den her sæson, viser også meget, han har betydet for det her hold. Men det kan det være fuldstændig glad med i takt med, de spiller sig i Europa League. Chelsea, drenge. Ja. Slutter på en 10. plads. Ja, altså jeg sad jo, det havde jeg også sagt, jeg håbede jo, vi ville tabe. Det havde jeg sagt til jer. Det er lidt det, som fordi jeg kan simpelthen ikke mere Conference League. Altså Europa League, så var det også noget med, altså nu ender det så med, at hvis vi faktisk havde vundet, så kunne vi godt have ramt Europa League, fordi at United slår Brighton, og Brentford spiller uafgjort og sådan noget der. Men det passer mig så fint, at vi lige får nulstillet det her, og med en ny træner, der kommer ind, Xabi Alonso, så passer det mig så fint, at vi virkelig får Europa. Man kan se, hvad det gør for nogle hold, for eksempel United, at man spiller mindre kampe i løbet af sæsonen. Det hjælper helt klart på træningsbanen, især når man har fået en ny træner, man spiller nogle spilmønstre op og nogle bekendtskaber. Så det passer mig så fint, så jeg er egentlig glad på begge vegne. Sunderland kommer i Europa, det er fedt at se, og Chelsea får lige et affjers, som jeg nok ikke havde set komme i december, men der sagde mig også sket meget siden det. Så at vi går på sommerferie nu, jeg glæder mig til at se VM og Tour de France og sådan noget. Jeg er færdig med Chelsea, og ja, alt det slutter på 10'er, men... Og så må vi se, om Xabi Alonso kan gøre noget til næste sæson. Må ikke? Ja. Det tror jeg lidt på. Inden vi rykker til frontrivspriser, det lyder dejligt, så skal vi lige vinde Tottenham og den her nedrykningskamp. Man ender med at vinde 1-0 hjemme mod Everton, sikrer sig at man bliver i Premier League næste sæson. Tottenham og de Serbi. Men det betyder også, at West Ham rykker ned. I kan egentlig selv få lov til at bestemme, hvem vil I først... Jeg sad og så West Ham, så jeg vil gerne sige... Så West Ham. Jeg sad og så West Ham. Ja, men det var en blanding af... Jeg så vores Burnley. det var en blanding af, jeg også havde Jared Bowen, captain på FPL, og jeg slutter i top 10.000 i verden. Gør du? Ja, det er ekstremt flot. Wow. Vil jeg sige, by the way. Men jeg sad og så West Ham, fordi jeg havde lidt det her håb. Går igen, det med 10, Chelsea. Top 10. Jeg havde lidt et håb om, at de ville redde sig, fordi jeg synes egentlig, det er en meget fed klub, West Ham. Og en klub, der har været lidt i tumult de sidste par år med en Conference League, og så nyt stadion, og fansene sure over det og sådan noget. Nu skal de ned og vinde en tur, som egentlig nogle gange kan være meget synd. Jeg kan godt være lidt bekymret for, hvor mange af de her profiler, de mister. En Jared Bowen, en Mateus Fernandes, som jeg synes har været eminent i den her sæson. Castellanos kommer nok heller ikke ned og spiller championship efter den her. Så håber, at de kommer op igen, West Ham, fordi det er for mig en Premier League-klub, men set på hele sæsonen, så er det jo sådan, at tabellen lever ikke, og fair nok, at de rykker ned. Det har ikke været en overvældende sæson. Selvom jeg synes, de spiller flot her til sidst mod Leeds, og ligesom prøver at holde sig i live, så har det ikke været den kønneste sæson. Og så Tottenham, der sikrer sig at man bliver... vi kan godt lige blive enige om her i studiet. De scener, da de vinder, og kampen er slut, de Serbia løber på en bane, han må aldrig løbe på banen. Er vi enige om det? Jo, det er jeg nok enig i. Han må aldrig juble sådan derovre. Nej, jeg siger jo, jeg er enig. Nå, du er enig, godt. Ja, du spørger, om jeg er enig, så siger jo. Så ja, men det det er også Arsenal i Champions League semifinalen, hvor de hopper rundt i en cirkel. Det er de to mest pinlige ting, jeg har set i den her sæson. De må aldrig lave den der. De må aldrig lave den der, når man slutter sådan lige. Jeg forstår faktisk heller ikke, hvorfor gjorde de egentlig det? Altså, jeg troede, de var virkelig, de var overbevist om, at det er pinligt, om de så bare overlever. Ja. Så det burde aldrig nogensinde være en ting. De skal jo ud og sådan sige undskyld til fans, ja, og sådan klapper dem. Ja, den der. Tak for den her sæson. Jeg løbe på banen på den måde. Ja. Og da de scorede, banker han bolden op. Rammer sikkert en eller anden dame, der... I en kamp, hvor Everton er bedøvende. Ja. Altså, selvom David Moyes var ude og sige, at han gerne vil holde West Ham i Premier League, det er hans gamle klub selvfølgelig. Så er det ikke noget... når de fyrer ham på den måde. Ja, men så er det ikke noget at spille for, og det kunne man egentlig også godt mærke. Jeg synes, man har set Everton her, kadencen er røget lidt her til sidst, hvor at, de ikke selv kunne sikre sig i Europa, og de var egentlig også... Jeg tror, de selv er skuffet over deres sæson. Everton alt i alt havde nok regnet med, at de kunne tage lidt mere vare på den her sæson, hvor det lugtede lidt af noget Europa, og at det så er de andre klubber, altså klubber som Sunderland og Brentford og sådan noget, der skal ud, det tror jeg, de synes er
lidt ærgerligt, fordi de lå egentlig lunt, de svingede til det. Men fint, at Tottenham bliver i Premier League. Jeg var lidt blandet. Jeg synes, det kunne være sjovt at se dem nede, men der er også noget med, det er fedt at se. Jeg som Chelsea-fan synes jeg, det er fedt at se Chelsea Spurs hvert år. Ja. Og selvfølgelig en Big Six-klub skal selvfølgelig være i Premier League for underholdningsværdien. Men synd for alle championship-klubberne, de ikke lige får lov en away day til det stadion. Og det ser vi, der bliver til næste sæson, så må vi se, om han kan, når han får den her preseason, og forhåbentlig nogle transfers til sommer, kan gøre noget mere med det her Spurs-hold. Drenge, lad os tage priserne, fordi I har forberedt nogle priser. Vi har årets spiller, årets unge spiller, sådan lige ud her. Årets signing, årets manager, årets overraskelse og årets skuffelse. Og så har vi også årets mål. Ja. Lad os starte med the big one, årets spiller, drenge. Jeg tænker ikke, der er nogen... Nej, min årets spiller, det er Bruno. Bruno Fernandes, som også slår assistrekorden, har lavet 9 mål, 21 assist, 30 GA på en sæson, har været katalysator for det her Carrick, kan man sige, periode, og været på foden af mange af vores måler, og ja, bare ligesom, er ligesom lederen for holdet, og tager altid teten, når det måske går lidt imod os, og har været med til at vinde nogle store kampe mod Liverpool og Chelsea og en Tottenham-kamp og sådan noget. Så for mig så den bedste spiller over de 38 kampe, der har været, på trods af manglende Europa og været ude af begge cupturneringer, fordi det er jo ikke, altså man skal ikke glemme, at det er jo en Premier League award, og derfor så, når jeg hæfter mig ved de 38 kampe, der har været i Premier League, så synes jeg, han var den bedste fra start til slut, selvom at der har været mange, der har været, kan man sige, haft måske deres navn inden i x antal kampe, så føler jeg, at han har været bedst over hele sæsonen, og mest vigtig også. Der er nok mange derude, der sidder og tænker, det skal være en for Arsenal, en Gabriel, en Declan Rice, men for jeg ved også, at du har også Bruno Fernandes. Ja, det har jeg, men jeg tænkte alligevel, at Niklas ville nok få lov til at snakke først, så jeg tænkte alligevel, at jeg vil ikke argumentere, men jeg vil give hvis jeg skulle give mit andet bud, så ville det være Declan Rice for Arsenal, som jeg synes har været deres bedste mand set over 38 kampe. Der har været meget snak om Gabriel, men han var også ude i en periode, og David Raya har også været snakket om, at jeg kan simpelthen ikke få mig selv til at give det til en målmand. Så jeg synes, Declan Rice har ligesom været både spilleren på banen, men også uden for banen for det Arsenal, der ligesom har været motivet på den her sæson, der ligesom har været, selvom han ikke har anført, føler jeg, at det er ham, der ligesom er gået forrest og været lederen, og har haft en vanvittig god sæson. Og ja, hvis det ikke skulle være Bruno, som jeg også har valgt, så vil jeg give den til Declan Rice, som jeg synes ligesom har været den vigtigste mand på det bedste hold i Premier League, og det fortjener nogle gange også en pris. Så lad os sige, at det bliver Bruno Fernandes her fra studiet. Den får de for os. Eller han får den for os. Vi får måske et Instagram-billede her senere, hvor står den. Årets unge spiller, drengen. Nick, jeg tænker, du får lov til at starte. Hvorfor har du taget Max Dagman? Han er den yngste nogensinde til... Ja. Jeg har valgt... jeg havde nogle spillere op at vende. Jeg synes, der har været mange unge spillere i år, der har vist sig flot frem. Men jeg er gået med Bournemouths Adam Scott, da jeg synes, han har været for mig en... Jeg har altid tænkt Adam Scott... virkelig dygtig fodboldspiller, men for mig så tog han skridtet op i år, hvor han også... Alex Scott. Alex Scott, jeg ved ikke, hvorfor jeg siger Adam Scott. Jeg mener Alex Scott. Ja. Jeg kender ham allerede fra Championship-dagene i Bristol, men jeg var ikke klar over, at han ville også kunne gå så meget i en Premier League-trup, og så også bare være så vigtig, og Iraola elsker ham. Han spiller næsten alle kampe, og han bruger ham altid til at... Hans fodboldhold fungerer heller ikke uden ham, fordi at Alex Scott, han kan komme ind på bolden, han kan give den videre, han kan takle, han kan det hele, han har energi fra 0, altså fra start til slut. En spiller som Tuchel også havde op at vende, og han skal også være med her til de første testkampe for England, for at ligesom bare blive integreret i truppen, og det er jo også bare en kæmpe, kan man sige, ikke et bevis, men i hvert fald et cadeau, han giver Tuchel til Alex Scott for den her virkelig flotte sæson. Så ja, ikke Adam Scott, Alex Scott. Jeg tænker på Alex Scott, så tænker jeg på hende der, den kvindelige fodboldspiller, det er derfor jeg ikke så bliver jeg sikker. Men jeg vil give den til Alex Scott. Du skal se en kasse, han laver mod Arsenal. Ja, virkelig flot mål på Emirates. Men Phil? Du har ikke noget med til os i dag? Eller du Nej, det er bare jeg, der får lov til at køre. Okay. Da du siger Bournemouth, så tænker jeg, det er jo lige, vi har den samme med, fordi det er lidt sjovere, når man er to forskellige med. Burnley? Nej, Bournemouth. No. Men jeg har også en på Bournemouth, men det er ikke Adam Scott. Krubi Junior? Det er Eli Krubi Junior.
Ham havde også som i sin debutsæson laver 13 dåser som 19-årig. Flest mål nogensinde i en debutsæson af en teenager. Kommer fra Loyang i League 2, og tror jeg egentlig var tiltænkt den her rolle som sådan backup til Evan Nilsson og Tavernier, og ligesom skulle spille sig ind i Premier League. Men har altså taget Premier League og taget mig med storm. Jeg synes, den kvalitet, han besidder, især i afslutningerne, er altså verdensklasse. Man kan se, det er ude for feltet, han krøller den op i hjørnet, det er flugter, det er højre, det er venstre. Det er sådan en spiller, som jeg tror, vi kommer til at se meget af. Om det bliver i Bournemouth, det er jeg mere i tvivl om. Jeg tror, der er klubber derude, som godt kunne bruge. Det er der altid gode offensive spillere, men han besidder den her lidt. Ja, han minder mig lidt om sådan en Alvarez, måske fra Atletico Madrid, der løber rundt. Altså, han er lille, hurtig, stærk, men... Begge benet også. Begge benet, han sparker udefra, men alligevel så kan man ikke helt sætte punktum på, altså sådan, hvad er han allerbedst til, men han er der bare, han laver dåser, og i en sæson, hvor han egentlig har brugt den første halvdel mest som indskifter, og alligevel slut på jeg tror, han slutter som 10'er på topscorerlisten i Premier League med 13 mål, og skyder Bournemouth til en 6. plads, næsten Champions League, de ender med en Europa League, første gang de skal i Europa, det synes jeg også skal belønnes, så Krubi Junior er min unge spiller. Og så skal vi lige spole tiden tilbage til, næsten et år tilbage til sidste sæsons transfervindue. Man kan selvfølgelig også spole tilbage til januar transfervinduet, men jeg tænker, det er i sommertransfervinduet, I har fundet årets signing. Nick, du kan få lov til at starte. Jeg har gået med... jeg har gået med Senne Lammens. Pound for pound for mig en tilføjelse til det her United-hold, der har været så skelsættende. Både ikke kun sådan, når man tænker på det fodboldmæssige, men den måde, jeg sidder og ser United på nu. Jeg er så rolig. Altså, jeg har altid tænkt, nej, nu kommer bolden, og det er også med De Gea, nu kommer bolden ned i vores felt, nu skal jeg til at tænke på, at der er en anden, der laver noget dumt. Han er altid der. Han er reliable, rolig mand. Altså, køber ham for 18 millioner pund eller sådan noget der. Altså, vi har... Altså, for mig, så har han været så, kan man sige, vigtig en signing for United, at det er, jeg vil ikke sige halvdelen af grunden til, at vi ender i top 4, men i hvert fald en af de allerstørste grunde, fordi en målmand og en nier har for mig, at det er næsten de to vigtigste positioner. Hvis du ikke har styr på dem, især i Manchester United, så bliver det bare udnyttet. Og det har man set, altså under den Champions League, vi har i 23-24, altså vi scorer sådan noget 3 mål mod Bayern og 3 mål mod FCK og sådan noget, men vi taber kampene. Fordi at vores målmand ikke kan finde at holde bolden imellem hænderne. Vi rører ud til Grimsby, fordi Onana, han banker bolden ind i målet. Altså, sådan, det er jo helt galt. Og der siden han er trådt ind ad døren, der er han simpelthen bare for mig været så skelsættende, og derfor så giver jeg ham den, trods en masse andre kandidater, der har været rigtig dygtige, som jeg også har været vinde. Det vil sige, jeg ikke forventet, at Senne Lammens skulle nævnes i dag, men godt høre dig. Phil? Ja, men han lægger også lidt op til mig ved at sige pound for pound og 9 og sådan noget. Jeg er gået med, man kan sige, sommerens signing, han er gratis. Men Dominic Calvert-Lewin til Leeds, som ender den her sæson på 14 kasser. Og man kan vel godt sige, holder Leeds i Premier League. Det er der vel ikke så meget kommer. De fleste havde vel nok Leeds til enten at rykke ned, eller lige præcis overleve, hvis man måske skulle tro lidt på dem. At han ligesom går ind på det her Leeds-hold, laver 14 dåser, og ligesom, altså jeg tror den næste, det er Okafor eller sådan noget på 5. Altså, man snakker om hvert år, når de her klubber rykker op, man skal ligesom have nogen, der kan lave mål, man skal på en eller anden måde kunne holde dem op i Premier League, og det har Calvert-Lewin gjort, og så man hentet ham gratis for Everton, og man tænkte, han måske var færdig på alle de skader og den fitness og sådan noget. Han har spillet hele sæsonen frisk, og her til sidst har han også bare scoret kask kamp efter kamp for ligesom at cementere, at de blev i ligaen. Så jeg synes, altså, at den impact, han har haft, at han har holdt et hold i Premier League, som måske ikke var meningen, de skulle blive i Premier League, så bliver han årets signing for mig. Og skuddet til både, altså... Xhaka, Chatki også. Ryan Cherky. Ja, okay, nu tager jeg så det, jeg vil sige. For jeg vil også bare lige nævne Granit Xhaka, altså som for mig vigtigste signing i forhold til at holde et hold op den her sæson. Vi så, hvad Sunderland var uden ham, da han var skadet. Jeg synes, det er en genistreg hente. Og jeg håber også, altså ikke håber, men altså, jeg vil have en kæmpe fidus, hvis United gik ind og sagde, vi mister Casemiro, vi mangler noget erfaring. Vi ved en spiller, der bare, han er der bare, han kan komme ind og bare, for mig bare være 7 ud af 10 hver gang. Står du og siger, at jeg skal købe Granit Xhaka? Det vil jeg slet ikke have noget imod. Hvis Xhaka kom, altså ikke som en main signing, men, nej. Men det vil være, okay, det er ligesom at hente Nørgaard ind for Arsenal, altså hente en anfører ind til en trup, der har behov for noget. Han spillet i Arsenal. Ja, og hvad så?
Det forstår jeg ikke. Nej, Du tror, at Xhaka, han elsker Arsenal. Han hader Arsenal. Jeg var ikke forventet, du Han hader Arsenal. Så jeg vil ikke have noget imod, hvis han blev hentet ind til sommer med nogle af de andre unge gutter, fordi vi skal selvfølgelig heller ikke have en trup, der kun er ren unge, så Xhaka for mig top 2, altså han var min, men så valgte jeg Lammens, fordi at jeg også har lidt kærlighed til Lammens. Grunden til, at jeg ikke lige bare lidt hurtigt med Xhaka, så er det fordi, Sunderland hentede jo, altså, jeg har lyst til at sige, de har måske 4 kandidater. Altså, de har en Robin Rose, de har en Mukiele, de har en Brian Brobby, der har haft en vanlig sæson. Sadiki, altså, så på den måde, så jeg ved godt, at han har ligesom været den mest essentielle, men jeg synes bare, at altså, Leeds, det er ligesom det, de har fået ind. Det er Calvert-Lewin, ellers er truppen næsten det samme som sidste sæson. Så jeg var egentlig ret overbevist om inden sæsonen, at de ville rykke ned. Så at de blev op, er for mig en kæmpe overraskelse. Hvor at Sunderland, der tænker man nogle gange, at de henter så meget ind, så det er jo lidt ligesom den her Forest-effekt. Enten er det boom eller bust, ikke? Altså, enten der kommer en masse gode spillere ind, så kan de spille godt. Men selvfølgelig kæmpe skud til Granit Xhaka. Ja. Sæsonens manager. Fed, du kan få lov til at komme med dit bud. Ja, hvad har jeg skrevet ned her? Så vi glemte, hvad man har så vores der er mange om budet, ikke? Jamen, vi bliver der. Jeg siger Reggie Lebris i Sunderland. God, det er crazy. Reggie Lebris. Jeg synes... Altså, det er jo selvfølgelig, ender det på sidste dagen, at han sikrer Europa League. Det var ligesom det, der gør det. Men det gør han jo, og det antager det her Sunderland-hold for... Altså, også før Championship, det ved jeg godt, det ikke handler om. Men altså, en klub, der ikke var i nærheden af at skulle spille Premier League-fodbold, rykker dem op, vinder playoffs-finalen som underdogs mod Sheffield United, og så går fra det til at ligge på 7 i Premier League. Det synes jeg er fuldstændig vanvittigt. Mange gode kandidater, men jeg synes, også fordi vi har snakket så meget om de her Emery, Iraola, alle de her, jeg synes, han fortjener lidt kærlighed. Nick, du har taget Michael Carrick. Nej, jeg har taget Iraola. Carrick havde jeg også op at vende, og ja, jeg troede også, at... Eller jeg vil give ham en anden award. Jeg vil give ham sådan noget, du ved... det ved jeg ikke, årets nye træner, eller et eller andet. Men jeg føler bare, når man har været altså, hele sæsonen igennem, de slutter os af de sidste 18 kampe Bournemouth med ikke at tabe en fodboldkamp, hvilket er for mig, altså fuldstændig vanvittigt. En klub, der har det mindste budget næsten i Premier League, og det mindste stadion, og mindst af det hele, men alligevel får de simpelthen det maksimale ud af det her. Jeg ved ikke, om det er Michael B. Jordan, der har en finger med i spillet, når han ejer lidt af klubben, men han har i hvert fald, altså, de har i hvert fald en virkelig god strategi, og der har manden ved røret, det har været Iraola, som jeg synes er den nye skud på stammen i forhold til de næste træner, der kommer til at få de store jobs, som bliver sekser i en Premier League, hvor man aldrig nogensinde vil regne med en Bournemouth. De har selvfølgelig været okay de sidste par sæsoner, men de cementerer det ligesom også ved at gå hen og få en Europa League-plads, og var i dag i spil til Champions League også, hvilket er for mig, altså det er sindssygt. Men ja, de køber selvfølgelig også flot ind, og han får det ud af dem, som man gør, men jeg føler bare, at man skal... Jeg vil gerne give meget kærlighed til Bournemouth, og det gør jeg selvfølgelig også med de spillere, de har, men Alex Scott og så videre, men Iraola for mig har været sæsonens træner. Jeg tænker også, at det er i det her lag, at vi skal finde sæsonens overraskelse, noget med Bournemouth, når man Sunderland. Der søger, hvad I har der. Phil, sæsonens overraskelse. Ja, jeg læste som sådan overperformer, eller sådan, altså. Men jeg har taget Sunderland. Kedeligt. Men jeg tror også, sådan rent, uden at skulle gå for nørdet i det, sådan rent bookmakermæssigt, tror jeg, det er den, der ender højst over, hvad de ligesom har forventet at ende. Altså, jeg tror, de ligger spået til den her 20. 19. plads i en sæson, og ender på 7. Så de er ligesom kravlet flest pladser op i tabellen, og har ligesom også, hvis jeg nu selv skulle have predicted den ene sæson, så har jeg nok også haft dem til nedrykning. Så at de ender i Europa League er nok for mig den største overraskelse. I hvert fald inden sæsonen gik i gang. Nick? Ja, jeg har også Sunderland som overachievers, så som Philip siger, altså for det første så spillede de League One fodbold for 3 år siden, og nu ligger de og skal spille Europa League. Det er virkelig imponerende. Så ja, jeg ved ikke, træneren rater også højt, men for mig er det spillerne og du ved, det hele konceptet, som har virkelig har været imponerende at oprykkerhold. Mange spurgte dem til at rykke ned, så lige på den front, så kan man ikke andet end at tænke, what the hell? Så det er for mig en kæmpe overraskelse, kæmpe overachievers i forhold til, hvad der ligesom var forventet, inden sæsonen startede. Ja, for det fortjener praise, at komme op i Premier League, lave så mange signings, som de laver, for det kunne lige så godt have gået den anden vej, at så mange nye spillere... Det var set for Forest og sådan noget engang, så selvfølgelig
sæsonens overraskelse. Og de blev også sekser i Championship, så det var ikke engang, fordi de kom op som en eller anden mastodont, der skulle gå overtage Premier League, så det hele har bare været sådan lidt en what the. Så, ja. Hvad sker der? Så jeg tænker, at vi skal lidt ned i tabellen for at finde sæsonens skuffelse. Nick, du kan få lov til at starte. Jeg har gået med Newcastle. Jeg synes, de har været virkelig, virkelig dårlige i år, og virkelig underperformet. Især også, da de spillere, de har hentet, Elanga, Johan Wissa, Voldemar, det også faldet rigtig meget på den. Det er det hold, der har mistet flest føringer i år. Kun lige Chelsea går under dem. Jeg havde også Chelsea op at vinde, fordi jeg synes, det er simpelthen for pinligt, at Big Six-hold, når der er så mange europæiske pladser, bliver 10'er med det budget og med de penge, der er blevet brugt, trods omstændigheder. Så selvfølgelig skal et Big Six-hold aldrig ende i den situation, når de ligger 3'er i december. Men Newcastle har bare for mig hele sæsonen bare ikke været gode nok. De har selvfølgelig klaret sig fint i Champions League, er uheldig at løbe ind i en Barcelona, som selvfølgelig er favorit i sådan en kamp og vinder den kamp. Men Eddie Howe-drengene har i hvert fald ikke for mig imponeret mig sølle, og i forhold til, hvad jeg forventede af dem inden sæson, jeg tror, der er rigtig mange, der havde dem til top 4, som de også blev sidste sæson. Så lige på den, så har jeg givet dem underachievers. De har i hvert fald været en skuffelse i mine øjne. Phil? Ja, jeg går den anden vej. Jeg går op i tabellen. Jeg har taget Liverpool som underachievers, fordi at jeg tror, inden sæsonen, tror jeg, at måske hvis du har fortalt mig, at Liverpool ender på 5. plads, tror jeg, det har været den, jeg har været mest. Ja, du er dum at høre på. Chelsea på 10. plads, det kunne jeg egentlig godt have købt. Altså, jeg havde ikke troet det, men vi har de her sæsoner, og det sker en gang imellem, at vi taber sutten fuldstændig, og der er også sket en masse med managers, og altså, nogle gange så vinder vi ligaen året efter, ender vi 10'er, ikke? Altså, så sådan... Ja, for 10 år siden. Ja, men det sker tit. Altså, vi har også en 6'er vundet Champions League. Det er bare sådan, det er min klub, at vi fortæller, at det her Liverpool-hold, der har domineret så mange år, og så sidste sæson vandt Premier League i så stor fashion, og så upgrader, så tænkte jeg bare, altså, jeg kunne slet ikke forestille mig, at de ikke... For det første var jeg sikker på, at de ville vinde Premier League, men jeg var sikker på, at de ikke ville skrabe Europa på en badebillet, fordi at Premier League får 5 hold i Champions League. Så jeg synes, altså med de forventninger, jeg havde til Liverpool, så er det nok dem, der har skuffet mig mest, som fodboldholder også, bare generelt. Så det er i hvert fald min skuffelse for i år. Selvfølgelig er jeg skuffet over Chelsea, men jeg synes bare, altså jeg har bare ikke set det komme fra Liverpool. Jeg kan se det bedre for sådan et hold som Chelsea, at med sådan et ungt hold og træner og rokader og sådan noget, at der kunne ske alt muligt crazy. Det er Liverpool-hold, der tænker jeg bare... Glemmer også et hold, ikke? Spurs. Ja, det er det. De ender 17 sidste sæson, de ender 17 igen. Ja, det er cirka det holdet, vi skal vælge, men jeg siger bare, at vi glemmer at snakke om, at de bliver 17. Altså, de bliver ikke 17 på samme måde, som de gjorde sidste år. Jeg vil bare lige sige, i forhold til Liverpool også, altså isoleret set, der vil jeg ikke sige, at det er en kæmpe skuffelse at slutte 5'er, men det er jo med, at man har i mente, at man går ud og bruger over 100 millioner på Florian Wirtz, en af de hotteste navne for sidste sæson, Alexander Isak, Hugo Ekitike, alt det her. Så med det mængde, kæmpe skuffelse at slutte 5'er. Jeg tror i hvert fald, at Liverpool-fans er virkelig, virkelig skuffet over den her sæson. Jeg tror, de ligesom havde forventet gå ned til den her sæson, med alt det nye legetøj, de fik, og den sæson, de havde sidste år, at det skulle blive et fornøjeligt år at være Liverpool-fan i. Og så udover, at de slutter på 5'er, men der har også bare været så meget tumult bag scenerne, og med trænere og spillere og sådan noget. Jeg tror bare, at de har haft en virkelig, virkelig ærgerlig sæson at være Liverpool-fan i. Årets mål? Jeg har valgt Harry Wilsons mål mod Palace, hvor for mig et rigtig lækkert mål, som man måske mest ser på træningsbanen, når der er plads til det, men en virkelig flot scoring. Wilson, han får den ligesom i mellemrum, hvor han ligesom chatter den videre til Jimenez, får den igen, og så længer den med ydersiden over det lange hjørne rundt om en forsvarsspiller. For mig er sådan et mål, jeg elsker, sådan et teknisk flot mål, hvor det går stærkt op i hovedet. Altså han ved godt, inden han modtager bolden, hvor han vil give den, han ved også godt, at han får den igen. Eller han håber i hvert fald, at hans nier tænker på samme måde som ham. Og det synes jeg har været det mest imponerende mål. I hvert fald de der bangers udefra, dem har jeg også synes altid været rigtig fede, men jeg kan godt lide, at når der er noget, kan man sige, noget hjerne bag det, og det ikke bare et eller andet hook, som man bare svinger afsted, men man også tænker sig til målet, inden det sker. Du er ikke på Harrison Reed? Det tænker jeg også på 2-2 i 97. Men for mig, der er det et flottere mål, og ligesom, altså, du er også lidt afhængig af dine medspillere, og det også tænker på samme måde. Der er mange flere faktorer end Harrison Reed, der bare banker til den ud for feltet. En cracker. Mm. Jamen tak, Chris. Er det den her? Ja, det er selvfølgelig den, jeg har med. Okay, sorry. Det er Harrison Reed, der bliver skiftet ind. 26 sekunder senere, der laver han måske det bedste spark, jeg har set i mit liv. Altså, er vi ikke sammen der? Vi sidder i hvert fald på stykker hjemme hos os og laver noget eksamen og sådan noget der, og så scorer Liverpool
til 2-1, og tænker, for de heldige igen. Så skifter de Harrison Reed ind, og så sparker jeg ved godt, man skal ikke tage med i mente, hvem det er, men det skal man lidt her. Hvorfor sparker Harrison Reed sådan til bolden? Altså, hvis du siger det til sådan, du ved, David Luiz, Soboslaj, en eller anden, kan sparke sådan her til bolden. Harrison Reed kan jo ikke sparke sådan her til bolden. Han klapper til den sådan der, efter 20 sekunder efter, han har snørret sine støvler, synes jeg er fuldstændig vanvittigt. Så 2 Fulham-spillere, der får årets mål for fronttrio, de fortjener også lidt kærlighed, fordi de er altid et hold, man aldrig snakker om. De vinder ikke, og de ender altid lige i midten, så at de kan få årets mål, den kan de være glade for. Jeg tænker, jeg kan lave et lille opslag på Instagram, hvor folk kan se det her for sig, men med vores nomineringer og alt det her. Og så er spørgsmålet, vi har jo lovet, drenge, at vi skulle snakke lidt VM-trupperne, om vi ikke skal gemme det til VM-afsnittet, og så lave Hvem er jeg-quiz, fordi jeg kan allerede se, at vi er sent på den. Skal vi aftale det? Ja. Så lad os gå til Hvem er jeg, og så er det ved dig, take it away. Sidste for i år. Ja. Sidste Hvem er jeg for i år? Ja. Det bliver spændende. Jamen, jeg har taget en spiller med til jer her, drenge, som I skal gætte på. Jeg skal skrive ned her. Og det første, jeg vil sige, det er, at den her spiller, han har været udlejet til Frankrig, Tyskland og England i sin karriere. Så har han vundet Premier League, Champions League, FA Cup, Liga Cup og Bundesligaen. Der skete meget der. Hold da op. Ja. Nej, det var ikke. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg sagde det. Han har ikke vundet Bundesligaen. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg sagde. Nå, han har ikke vundet Bundesligaen. Det scratcher jeg lige. Han har vundet de andre ting. Ja, han har vundet de andre ting. Jeg så spørgsmålet, og så gik jeg ind og søgte på det. Sådan, det er slet ikke rigtigt, og det var det heller ikke. Og så har den her spiller scoret i et Merseyside derby. Han har scoret i en Champions League finale. Og han har scoret til VM. Ja, Ja, først. Origi. Ding, ding, ding. Var det også det, du ville sige? Ja. Divock Origi. Jeg var meget for, jeg tøvede, for jeg havde den egentlig, inden du siger pis. Ja, en kul held for Liverpool. Det var Champions League-finalen, der lige fik mig overstrengt. Jeg fik mig Merseyside derby. Ja, men det handler om at være først til roret. Dejlig spiller herfra. Tak. Divock. Ja, god mand. Jeg har nu taget en connection med til jer, boys, ved 5 spørgsmål, I skal svare på. Det første spørgsmål, det er, at hvilken nigerianer, der i 2017 slog rekorden til et U17-VM med 10 mål, hvor den førhen rekord var 9 mål. Så han lavede 10 mål til U17-VM 2017, han var nigerianer. What the hell? Det er jo et vanvittigt spørgsmål. Shit, mand. 10 mål er også mange, ikke? Til U17-VM, så han er 17. Under 17. Okay. Hvem er den eneste, der har vundet topscorer-titlen 3 gange i Premier League, uden at vinde Premier League? Ja. Tredje spørgsmål er mit yndlingsspørgsmål. 3,1. Hvem gik viralt under VM i Qatar 2022 for et meget specielt komiske løb med høje knæløb i en kamp mod Japan? Du er meget på ting, der går viralt. Det. Og 4. spørgsmål. Hvem vandt årets spiller i Afrika i 2015? Okay. Shit. Det har han sgu nok gjort, men... Sidste spørgsmål. Hvem blev det dyreste køb i fransk fodboldhistorie til 64 millioner euros, da PSG købte ham i 2013? Det vil sige, spørgsmålet lyder på, hvilken nigerianer slog rekorden til U17-VM i 2017 med 10 mål? Hvem er den eneste, der har vundet topscorer-titlen i Premier League 3 gange uden at vinde Premier League? Hvem gik viralt under VM i Qatar 2022 for et meget specielt komisk løb med høje knæløft i en kamp mod Japan? Hvem vandt årets spiller i Afrika i 2015? Og sidste spørgsmål, hvem blev det dyreste køb i fransk fodboldhistorie til 64 millioner euro, da PSG købte dem i 2013, og selvfølgelig det dyreste køb dengang, altså det vil sige i 2013, ikke? Det fik jeg selvfølgelig ikke nævnt første gang, men det var dengang, han var den dyreste. Nu er den selvfølgelig blevet slået af Neymar og så videre.
Er der nogen, I tænker, den vil jeg gerne have et hint på? Jeg er meget langt væk. På det hele? Jeg har 2'eren og 3'eren. Tror jeg. Ja. 1'eren er jeg helt væk på. Etteren har jeg et bud, men jeg har ingen anelse om... jeg fulgte ikke lige med ud i VM derovre. Nej, Det må jeg indrømme. jeg fik ikke set det. Du fik lige set det. Jeg fik ikke set Nigerias Hvad kamp. med på afrikanske 2015 måske? Jamen, den er jeg heller ikke på. Nej, men altså Skal få vi en tage- ledetråd. Skal vi have en ledetråd på den, så? Det kan Har være- du 5'eren? Har du PSG? Men den kan man måske byde på, synes jeg. Nu tænker jeg bare lige 2015. Champions League-finale der. Barca Juventus. Hvad tænker du med det? Bare sådan, der er ikke nogen afrikanere op det hold. Nogle af de hold. Hvad er det? Nej. Hvad vil I Nå. bede om, drenge? Lad os få den på 4'eren, skal vi det? Altså årets spiller i Afrika 2015. Ja. Jamen, jeg kan give et hint på den, at han er fra Afrika. Jeg kan give et hint, at den her spiller har spillet i 4 ud af de 5 top 5 ligaer, der er. Det er et lortehint. Det er der ikke mange, der har jo. Okay. 2015. Jeg havde den ikke. Et lortehint eller hvad? Jeg føler, det er et lortehint. Ja. Altså, 2015. Hvad skete der i 2015? Jeg har et bud. Jeg har mit bud, ja. Jeg tror også, den passer ind. Jeg tror faktisk, mit bud passer ind nu. Jeg har ikke noget bud. Jeg tror, mit bud Du har ikke passer noget ind bud på nu. den? Nej, nå. Hvordan Godt. er lige ting? Altså, lige... Du får 15 sekunder til at komme med et bud. Mm. Jeg har ikke noget bud. Nå. Okay, godt. Det vi siger, det er, at vi starter med det første spørgsmål, som hedder, hvilken nigerianer slog rekorden til U17-VM i 2017 med 10 hele mål? Chris? Jeg ved det ikke rigtigt, men jeg har sagt Alexi Iwobi. Det er ikke rigtigt. For Det er han spiller rigtigt, også i 16. Også men Det er rigtigt. GG. Næste spørgsmål lyder, hvem er den eneste, der har vundet topscore-titlen i Premier League 3 gange, uden at vinde Premier League? Philip? har du den? Jeg har connection allerede. Jeg har connection. Du har connection Kom allerede. så, kom så. Jeg har skrevet Harry Kane. Jeg har siger sagt Harry Kane. Det er rigtigt. Nej, nu bliver jeg... Jeg syger mig der. Nej, hvor du syger mig der allerede. Tredje spørgsmål. Hvem gik viralt under VM i Qatar 2022 for den meget speciel Du må ikke ændre din svar, fordi du får Komisk connection løft. nu. Jeg har jo givet et svar på 4'eren. drenge med høje knæløft i en kamp mod Japan? Chris? Antonio Rüdiger. Jeg har også skrevet Rudiger. Korrekt. Du må ikke sidde og ændre din svar nu. Jeg har ikke svaret på 4'eren. Så ro i salen. 4 spørgsmål. Hvem vandt årets spiller i Afrika i 2015? Philip? Obama. Det siger jeg også. Nej, hvad siger du? Jeg har ikke noget bud. Nå, rigtigt. Hvor man jo. Ding, ding, ding. Jeg er lidt ude i... Femte og sidste spørgsmål, inden du har ude i noget som helst. Hvem blev det dyreste køb i fransk fodboldhistorie til 64 millioner euro i 2013, da PSG købte ham? Zlatan Chris. Ibrahimovic. Jeg sagde Cavani. Cavani er rigtigt. Fra Napoli. What? Det er en tror, det kæmpe var sign, de laver der. Meget tidligere. Så Jeg har connection. Så må jeg gerne høre, Chris, hvis du har en connection. Må jeg lige sige noget? 2 sekunder. hvad skal det have? Du har lige fået en rigtig ud af 4 her. 5 her. Ja. Så skal til at være lidt mere ydmyg. Selvfølgelig har jeg også connection. Han kører der rundt, Selvfølgelig har jeg også, Du selvfølgelig har jeg også Han leger connection. med. Selvfølgelig har jeg også connection. Han leger med. Okay, fair. Men altså, du må selvfølgelig gerne sige det, fordi du er lige blevet Må jeg spist. godt få det, fordi jeg lige Du er lige blevet spist. lige fået Så den- selvfølgelig må du gerne sige det. Ja. De har alle sammen spillet med en maske. Nej. det var altså fedt. Jeg vil hellere have Philip sagde det. Nå. Korrekt. Philip. De alle har båret en maske. Mbappé gjorde det i hvert fald til VM, vi husker for nylig, eller EM, undskyld. Og de andre drenge har Rüdiger kendt for det. Og Kane gjorde det også i et North London derby. Og Aubameyang har også gjort det i sin tid, både i Arsenal og også i... han næsten med sin Batman, er det også måske lidt en maske? Nej, det er det selvfølgelig ikke. Og så vores gode Cavani, som også har haft en på ansigtet. Men jeg er ude i, har Aubameyang spillet i alle top 5. 5 ligaer? Ja, og det var derfor, jeg gik ind og kiggede efter, jeg sagde det, men jeg gad ikke sådan at stoppe quizzen. Ja. Men ja, altså, jeg ved ikke, om Milan tæller. Jeg ved ikke, om han når at spille en kamp Nej, for det ved jeg Milan. faktisk heller ikke. Jeg vil gerne lige undskylde for mit stinkende bold. Jeg føler, jeg var oppe og køre meget på det for nogle Det er fedt, at der kommer et svar, så siger du, jeg har Ja. connection, og så svarer du forkert på resten, Ja. og så havde du Jeg connection alligevel. var helt væk. Så Ja. da du hører, Nej, for 2. da du hører også mand, så tænker du, han har maske på. Nej, det er fordi, jeg har jo Kane også, jeg ved. Er det, du også har Harry Kane? Ja. Okay. Og Rüdiger.
Nå, Fair nok. jamen, jeg er helt væk. Sorry, det sorry ikke. til Det er det. nok. Sådan er det. Men du har brug for en sommerferie. Det har vi fået... Han har 0 appearances for Milan, Fair nok. og spiller i 3 år, og det er pinligt. Ej, det er pinligt, han var ung, men ja. Jamen, så kan vi jo gerne sige tak for i dag. Der kommer på et tidspunkt et VM-afsnit. Vi ved ikke, hvornår vi har lidt eksamen. En VM-special. VM-special, Hvor vi går igennem og gør jer klogere, og vi hygger, og vi skal gætte, og vi skal dark horse og vinder, og det hele. Og Ronaldo, han vinder det! Kom så! Ali! Dark Horse er Hvad er crazy. det, jeg hører på? Nå. Jamen, så tak for det. God sommerferie derude. Er det God godt? sommerferie. Tak for i år. Adios. Hey.